Ja, goddag og velkommen til endnu et afsnit af Fra Skidt til Godt. Vi er her i dag, fordi at vi har fået en opringning om, at Anton, der bor lige herinde, han skal have lavet en makeover på sit eget værelse. Til det, der har jeg taget designeren Asmus med i dag. Han har en helt speciel ungdommelig indretterstil, og det er derfor, at Asmus skal hjælpe os med at lave Antons værelse rigtig sejt. Altså, jeg kan jo for eksempel gå hen og kigge på sådan en funky skraldespand som den her, og så bare tænke, det er jo metal. Så kan jeg finde noget tapet med blomster på og klister på og klippe ud forskellige mønstre og sådan noget. Og det er det, jeg er specialist i. Jamen Asmus, skal vi ikke bare ringe på og gå ind og sige hej til Anton? Det synes jeg. Ja. Så skal vi se, om Anton er hjemme. Det er dig, der er Anton. Hej Anton. Ja, hej Anton. Nu skal du høre, en af dine venner har fortalt os, at du har et værelse, der ikke er særlig godt. Faktisk er det skidt. Det er derfor, du nu er med i Skidt til Godt. Så vi kan lave dit værelse rigtig sejt. Er det rigtigt? Ja. Så må vi komme ind for og lige tjekke værelserne ud, inden vi går i gang med de store Kom, følg med en gang. selvfølgelig. Kom så. Okay. Det er en stor hus, I har. Det er det. Ja. Nogle funky billeder, der hænger på væggen. Og det er dit værelse. Anton, man kan jo sige, lige nu, der er stilen nok lidt for rodet. Jeg fornemmer ikke rigtig karmaen. Jeg fornemmer ikke, at det er dig, der bor her. Altså, jeg føler lidt, det med, at fjernbetjeningen ligger sådan fremme midt i sengen, vil jeg gerne have gemt væk over til sådan noget, måske lidt mere funky natbord, lignende en trip-trap-stol, vil jeg sige. Altså, der kunne man finde, og PlayStation, der kører ud, man bruger den, det er et syn på livet, som siger rodet, som siger stress i mit hoved, og skal vi igennem nogle farvevægge, nogle funky farver, og jeg kan se, at du kan lide at tegne noget kunstnerisk her, som vi selvfølgelig kan bruge senere her i programmet. Ja. Anton, jeg vil sige, at hvis man kigger på det her stykke kunst, at han har lavet her, så fornemmer man jo tydeligt Antons stil. Jeg ser hurtigt den her over i vindueskarmen, og jeg synes ligesom, vi skal vælge at tage udgangspunkt i det her design. Ja. Altså, jeg følger langt hen ad vejen, ikke? Og præcis på samme måde har jeg det, når jeg siger Diddle. Så tænker jeg, okay, Anton, mærkevare, tænker jeg, han er sådan en ikke freak, vil jeg sige, men en, der godt kan lide at have de rigtige ting på værelset, når man er i sådan en alder som Anton, vil jeg sige. Og ja, altså Anton, vi skal jo sende dig på en lille tur, så vi kan gå i gang med at lave noget nyt herinde, hvis man kan sige det sådan. Noget rigtig godt. Noget funky, noget farver. Anton. Er du klar? Ja. Du skal en tur til Besøger Camping. Ja, og det er der skal du være i 5 dage, mens mig og Asmus så vil lave dit værelse om til en helt funky ting, så her er dig. Her Anton, og god tur til Besøger. Tak. Det var godt nok overvældende at blive valgt til det program. Det havde jeg godt nok ikke forventet. Nu vil jeg tage til Besøger Camping i de 5 dage. Og jeg er rigtig spændt på, hvad de sætter i gang og laver til mig og mit værelse. Men ja, jeg er rigtig spændt. Bare, jeg vil gerne have det sådan dejligt hyggeligt, så jeg kan smide mig ned på puderne og rigtig hygge mig. Og bare de ikke bruger for meget ved, så er jeg glad. Så nu vil jeg tage afsted. Nu har vi sendt Anton afsted, og vi har fået nogle penge, så vi skal lave Antons værelse super sejt for. Vi har allerede nu begyndt at lave en lille tænketank over, hvad det er, vi skal lave ud af Antons værelse. Ikke også, Asmus? Jo, altså jeg har nogle farver, jeg har prøvet at komme med, som jeg går udgangspunkt i hvid, som lysner meget op i et lille rum, som så kan gå hen og blive stort, hvis man maler hvid, og så en grøn blyantspidse har jeg valgt at ja, så snakker vi også lidt om terner. Ja, altså terner, altså sådan noget, der kan symbolisere altså sådan sammenhæng mellem firkanterne, som bliver til et stort rum. Sådan, vi tager de små ting og gør det til et stort. Og så den her for noget gennemsigtigt, for at få noget lys ind i nogle store vinduer, vi har planlagt at komme i. Så det skal nok. Så Anton, bare glæd dig. Vågn op. Klokken den er 6 om morgenen. Vi har travlt. Vi har sgu da rigtig travlt. Altså, det blev sent i går. Vi var helt op til klokken 23, så nu er vi rigtig bagud. Go! Altså, vi har travlt jo. Han kommer om 3 timer, og vi har ikke fået lavet noget endnu. Ja, det er ikke nok. Det må Anton. Kort. Så nu bliver det rigtig spændende at se, hvad Anton synes om det. Vi brugte hele natten på at gøre designet færdigt, og man siger, at jeg er virkelig tilfreds.
Nu skal vi bare vente på, at han kommer. Anton, det var godt, du kom. Kom endelig frem. Du skal virkelig glæde dig. I love your hair. Jamen, jeg fik jo også en ekstrem makeover. Ja, det var en del af besøgsservicen. Vi skal lige have dig herovre bagved, så du ikke kan se, hvad vi har lavet. Det er rigtig spændende. Kom så. Så siger vi det hellige ord. Kom så. 1, 2, 3. Skraldemand! Flyt den skraldespand! Hvad siger du? Ej. Jeg har kommet nogle funky farver ind på skraldespanden, så... Eller, undskyld, postkassen. Så når de kommer med post, så kan I føle, at det er Anton, det er funky, det er fade, det er feng shui, det er dejligt. Samtidig kan I se, hvad et akvarie koster. Som altså 2 i 1 jo. Men Anton, Kom vi skal jo indenfor. spille os indenfor. Kom så. Kom, skal vi lige... Sådan. Hvad så, Anton? Jamen, jeg kan mærke det allerede. Altså. Ja, og I har lavet det. vi har sat en skydedør i her, som også var der før, men ja. Altså, Jeg har valgt at sætte den her frem for at bringe noget farve ind i lokalet her. Det skal stå i dyb kontrast til gulvet. som ikke har blå, men alligevel så er den her. Ja. Er du spændt på at se dit værelse? Ja, simpelthen. Okay, så synes jeg, vi skal gøre det, hvis så kom. Værsgo, Anton. Det her. Vi har allerede valgt at flytte kulturen udenfor ved ligesom at lave en åndemaning. Skal jeg lige. På den måde, i stedet for en ringeklokke, det er mere formligt, hvis du kan forstå det. Men jeg synes, du skal åbne døren og sige hej til dit nye værelse. Nej. Ej, bare. Det er klart. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså, det er jo klart, den er mig. Jamen altså også, at vi har taget din personlige ejendel med derinde, og så krisen er kommet herind som et tydeligt symbol på, at du er med i hipstylene, og på den måde kommer farverne hen med noget aroma. Og en lavedamp, som tydeligvis ikke virker, men samtidig giver det der indtryk af, at jeg kan godt lide lavalamper. Hvis jeg lige må pege opmærksomheden hen mod dit selv. Personligt har jeg selv valgt at lave den denne gang. Det er pude. Lidt retro måske. Og så har jeg valgt at lave en indie style med den her model, som du så skal tilbringe mange nætter på. Men ved du hvad, Anton? Ved du hvad jeg også har gjort? Kom med i gang. Det her, Anton. Her har vi valgt at lave lidt kunst nede på gulvet. Fordi at det var klart dig. Jeg synes, da jeg så det, tænkte jeg, hold det op, det er jo lige Anton. Jeg har valgt at føre den blå farve videre her, ved lige at lave lidt nips, som jeg har valgt at arrangere. Og prøv at se en gang. Det er din bror. Jeg har tænkt sådan lidt turen om, hvor du både er din bror og kan gå i bad samtidig. Og så er det sådan, at man ikke rigtig føler, at man spilder for meget tid og går glip af sin familie. Og det smarte ved den indiske scene her, det er aromaen, som siger, nu behøver du ikke engang stå op for at gå på toilettet. Det er smart. Førhen tænkte vi, skal vi lave et badeværelse på Antons værelse? Nej. Vi laver Antons værelse om til et badeværelse. Og altså, det er jo klart det bedste for dig, når jeg sådan kigger på det, og så dig bagefter, så tænker jeg, det er Antons værelse der. Jeg har påført dig nogle Giorgio Armani deodoranter, som så er til piger, men stadigvæk har du altså det er mærke, og du er mærke. Det er 2 i 1, som så bliver til en sammensmeltning. Og så har jeg ført det, I så tidligere med ternet papir, ud i virkeligheden, bare med lidt større terner, hvor du ser de hvide firkanter gå igen, som på papiret. Og det er klart det, jeg er tilfreds med ved det her rum her. Anton, vi kan jo godt se på dig, du tænker, er jeg blevet mindre? Nej, det er det ikke. Det er de hvide farver, der går sammen og gør det cozy, sådan lidt, du ved, hygge. Det er værelset, der går sammen og lukker sig om dig i en stor, omfavnelig, kærlig, moderagtig skikkelse. Men, det er dit værelse, der nu skal være den omsorgsfulde, der tager hånd om dig, i stedet for at du tager hånd om værelset. Og det kunne være, at vi prøver din indie-style seng. Ja. Altså, det kan godt være, at du skal samle benene lidt, men det er ellers lavet efter dine mål, vil jeg sige. Jamen altså, det er jo klart dig. Og du kommer til at sove så fantastisk godt. Og med det, så har vi jo gjort det igen. Endnu et afsnit af vellykket fra skidt til godt. Anton blev glad. Eller fra puha til som det også bliver kaldt. Funky. Men alle blev glade, og vi har gjort det igen. Se med næste gang. Lige så godt. Samme tid. Ja. Yeah. Har godt nok mit.